Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen til den her video. I dag der skal jeg altså filme en makeup tutorial, og det er noget jeg har glædet mig sindssygt meget til. Og den her makeup tutorial, den har jeg tænkt på at lave i rigtig, rigtig lang tid, fordi at min makeup generelt bliver bare rigtig efterspurgt, og det er altid sådan det samme makeup look jeg går med, men det kommer ind på hvor meget jeg adder til det. Det vil sige, det kommer ind på hvor meget jeg tilføjer til det, så det er lidt tre looks. Så gør jeg sådan her, fordi det er tre. Det er rigtig tre looks jeg kommer til at vise jer, men det er også på en måde det samme. Fordi ved hvert look, der tilføjer jeg bare lidt mere og sådan bygger på. Så det første makeup look, det er altså det her. Og ja, det look, det er jo bare perfekt til, hvis man hurtigt skal ud af døren. Det bruger jeg det i hvert fald som. Eller hvis jeg bare ikke lige sådan orker at have sådan der hele muligheden på. Og så vil jeg bygge lidt mere på, og det kommer altså her. Så ja, det er sådan, det er mit mest normale makeup look. Det er sådan det, jeg plejer at gå med sådan til hverdag for det meste. Og det sidste makeup look, det er altså det, som jeg har på nu. Og jeg ved godt, det ser ret voldsomt ud, når jeg sidder her med totalt spotlight på mig. Kender I det der, når I ikke føler, at I har sådan en mega god makeup dag? Det følte jeg bare ikke sådan helt, jeg havde i dag. Hvilket er lidt irriterende nu, hvor det var i dag, jeg skulle filme tutorial. Men det er faktisk ikke altid, jeg plejer at gå med det her makeup. Det er noget, jeg lige er begyndt på. Og det her makeup look, det er altså det, som jeg tager på, hvis jeg skal ud i byen eller til en kæmpe fest. Jeg går altså ikke med det her til hverdag, men det er det sidste step, og det er det, som jeg bygger på, hvis jeg for eksempel bare skal ud og have en syg aften med mine veninder. Og jeg plejer faktisk aldrig at gå sådan med sort eyeliner og så mørk øjenskygge. Men efter at jeg var pirat her til Halloween, I kan lige se, hvordan mit makeup look ser ud her. Jeg er helt obsessed med de der mørke øjne. Jeg troede faktisk ikke rigtigt, det ville klæde mig. Men så lavede jeg det her makeup look, der ligesom skulle klæde mig ud som pirat. Så ja, jeg tror, at det er sådan her, jeg kommer til at lave min byen makeup fremover. Men jeg har i hvert fald altid fået sindssygt mange spørgsmål på, om jeg kunne filme en hverdags makeup, end hvordan jeg lægger min makeup, når jeg for eksempel skal ud og i byen. Og bare sådan generelt rigtig mange spørgsmål på, hvordan jeg lægger min makeup og hvilke produkter jeg bruger. Så alt det, det ser I altså i den her video, og så håber jeg måske, at I får lidt inspiration. I hvert fald så synes jeg bare, at vi skal komme i gang.
ja, tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, at I fik noget inspiration og måske godt kunne lide at se, hvordan jeg lagde min makeup på de her tre forskellige steps. Alt efter sådan, hvad jeg skal og hvor meget jeg lige orker. Så jeg husker at like den her video, hvis det var noget, I godt kunne lide. Og hvis I måske gerne vil have lidt mere makeup relateret på kanalen. Så ja, jeg håber, at I kunne lide den her video. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!